Hej allesammen, velkommen til. Jakob han har lige været så sød og kører mig hjem, fordi som I nok ved, så var vi hjemme hos Jakob i går, det var skide hyggeligt. Og vi kører i Jakobs mors bil. Den er ret svedig. Synes du ikke også det, Jakob? Meget sjovt. Hvis I kan se det bag mig, så er vejret pisselækkert i dag. Der er ikke en sky at tænde, og solen den bager bare ned på vores kroppe. Så det er fucking lækkert. Vi har overvejet, om vi skulle tage ud i vej og grusgrav og bade. Det kunne være skide hyggeligt. Det kunne være fucking griner, der tager sin GoPro med. Vi gør det. Vi gør det for kraftedeme, mand. Ja, det ser vi lige på, om vi skal finde ud af det. Jakobs søster starter på efterskole i dag. Så det så tænker jeg lige, at vi skal sige farvel og så lige. Ja. Nærmer dig vejarbejde. Vi er fucked up. Yep. Så. Så er Jeppe kommet forbi. Han er kommet fra Hårborg og så hjem til Hulsted. Hvad hedder det? Vi tager til Vejrup Grusgrav nu. Og så skal vi lige i vandet en gang. Og Jakob han ringer lige. Hvad så, Jakob? Ja, vi er på vej. Vi er lige kørt ud af udkørslen. Ja. Men i hvert fald så er vi på vej hen til Vejrup Grusgrav, og så skal vi lige hygge lidt. Jeg har taget mit GoPro med. Så jeg prøver lige at se, om jeg ikke lige kan lave et eller andet lækkert med det. Nu når man har det, så skal man udnytte det, kan man sige. Er det ikke ringe her? Nå. Prøv lige at lukke røven. Nøj. Hvad? Finder ud af, at der ikke er SD-kort i. Fuck det. Så skal jeg ikke bruge det alligevel. Nå, hvor er det søde! Hej, Rune. Hej. Hej, flot. Tak for sidst. Hej, Jakob. Jeg synes, du kigger på min briste. Briste. Nej. Hej du. Hvad er det? Du må ind, gør du det. Hvad er det fandme på? Det ser godt ud, Jeppe. Det ser godt ud. Ja, du må aldrig prøve det der vand, eller hvad? Det er bare lort, der kolde. Det er bare helt vildt hyggeligt, hva'? Åh, der er fucking mange sten i det. Nødtur. Nej, mand. Ej, Olli. Hey! Så har vi lige været i Vejrup Grusgrav og svømme lidt rundt. Så skal vi igen. Vi er i gang med at blive kørt hjem af Jakob. For så at tage hjem til Jakob lige om lidt igen for at kunne spise noget aftensmad. Hvad griner du med? Nøj. Nøj. Så jeg tror, vi spiser aftensmad hjemme hos Jakob og griller et eller andet lækkert mad. Og ja, det tror jeg sgu, vi gør. Så er vi blevet sat af Jakob på Møllegade. Er det ikke Møllegade? Jo. Vi skal hjem til Mathias lige. Han skal lige have nogle tørre bukser på, fordi han er så ulækker og klar med at bade i sine shorts.
Det er meget godt lavet, kan man sige. Vi skal lige hjem og lufte den der hund. Nej, den skal faktisk bare ud. Fordi den har diarré, så det er rigtigt nok. Det er rigtigt nok jo. Nu sidder der vist rigtigt den hat, som det passer dig, hva? Lige så godt sige. Hvad med jo? Sådan, den sidder. Sidder den dårligt? Den sidder sådan helt oven på dit hoved. Pis. Ligesom, sådan så tager vi den sgu af. Det kan vi ikke have. Men vi hopper lige hjem til Mathias. Mathias skifter shorts. Vi hopper ned i Faxe. Køb kød. Vi hopper hjem til mig. Skifter shorts. Vi hopper hjem til Jakob. Griller mad. Well done aften, kan man sige. Ja. Yeah. Så kan du lave den. Det her, det er jo bare slingsninger. Er du klar? Ja. 3, 2, 1. Du kan også spille nat på Nørrebro. Så ned i A, og så ned i en mål. Ja, det er faktisk også fedt, hvis man selv spiller det. Men ellers så kan du bare lave. Er du klar, så kan du se noget fedt? Hvad sagde jeg? Nej. Vi sidder lige ude. Stop, Mr. Trader. Er vi klar til at grille, Jacob? Jo! lige grov nok. Okay. Vær så hurtigt, Mathias. Hvad er det? Hvad er det? Hvad kigger jeg? Jeg kan ikke se det. Så er der blevet handlet grillmad ind med hurtigbriller på. Det ser lækkert ud, Mathias. Så er der pomfrit. Og pomfrit. Og pomfrit. Okay. De andre pølser også, der var putt så mange af de ens på, jer. Det er jo dumt. Ja. Prøv lige at finde dem, jer. Helt seriøst. Hvad siger du? Du er bare grillmaestro, der er du. Det er Jakob, der gjorde det. Var der et godt tag på de der pølser, Mathias? Er det noget, du har prøvet før? Ja, det er det. Det gør jeg tit. Hvad så med maden? Hvad med maden? Hvis der er nogen, der er gode til at vende pølser, så er det. Satan går ned med mig. Hvad skal du nu her? Ja, måske. Hej, Huni. Hej, Huni. Hej, så. Hej, Justy. Hold lige. Øj, hvor er du bare ikke særlig sød mod mig. Seriøst, du en røv kunne gå. Jamen, så kan man bare komme ned til Gud. Vi skal jo op til Gud. Du kommer på YouTube. Til. Skal vi det? Du lige spørger ham. Ej. Vi gør det, Gud. Hvorfor noget? At det. Hvad kunne vi gøre? Ned til dig. Hvad er det for noget, det her? Så er vi lige kommet til McDonald's i vejen. For at, det kan vi sgu da godt se. Så er vi kommet til McDonald's i vejen. For lige at spørge til et andet bord. Mathias. McFlurry. Hallo. Hvorfor skal jeg sidde ud? Det hedder med klamt, det er det. Er der noget med smag? Ja.
Ej, hvor klam. Nu er det ligesom at få et slag i hovedet, det der. Så jeg er kommet hjem igen efter en hyggelig dag sammen med gutterne og gutinderne. Det var skide hyggeligt, og jeg vil slutte vloggen af for i dag. I morgen der skal jeg med Jakob på sygehuset, han skal opereres, og så skal jeg fjerne ned af sine mandler. Så der smutter jeg lige med og siger godnat, kan man sige. Nå, kan I sove godt, vi ses i morgen. Hej hej.